Det Kongelige Teater og Audi Danmark har formet et nyt partnerskab i håb om at nå ud til nye målgrupper gennem deres digitale platforme. Sammen producerer og udgiver de en række podcasts. Vi støtter på nogle problemer i vores ægteskab. Der skal fungere som introduktion til teatrets forestillinger i den kommende sæson. Vi samarbejder om en podcastserie på 12 afsnit, som skal italesætte 12 af vores forestillinger fra den kommende sæson, her fra september til næste juni. De handler om forestillingerne og deres indhold, men lige så meget om, hvordan de fiktive fortællinger, som vi præsenterer her, også er relevante for de hverdagssituationer, som der opstår rundt omkring. Og så er det Mads Peter Kynel og Mikkel Rønau, som er prisvindende podcastjournalister og meget andet, som står for at producere selve indholdet og også har været med til at vinkle historierne og kommer til at gøre det i alle 12 afsnit. Men det er jo nyt for os begge, så det er selvfølgelig en ny vej for os at bevæge os ud af og producere podcast. Det lå ikke lige til højre ben, og det var det, vi skulle, men det var det, der gav mening. Det var sådan en forholdsvis ny måde at lave samarbejder for os på, fordi det handler om i den her sammenhæng at lade Audi Danmark løse en af de udfordringer, som vi har, og formidle til nogle nye grupper og formidle mere på anderledes måder til vores eksisterende brugere. For kun ved at lytte kan du skabe løsninger, der gør en forskel. Udover de mere traditionelle kampagner, har Audi før anvendt kulturlivet til eksponering af deres brand. Ja, det var super fedt. De er især kendt for at involvere sig i blandt andet motorsport og e-sport. Samarbejdet med Det Kongelige Teater er for Audi en del af den nye strategi omkring partnerskaber, som de ønsker at udvikle. Det er noget af det, vi forsøger også at forsikre, at der er den her forbindelse og association til Audi-brandet også i forhold til den rigtige kontekst, den rigtige kvalitet. Det er også derfor, vi vælger et brand som Det Kongelige Teater. Fordi i den her omgang var det os, der tog fat i Audi Danmark, fordi vi var i gang med nogle digitale analyser af, hvordan vores brugere interagerer på tværs af en masse forskellige kommercielle aktører. Og opdagede, at de interagerede med Audi Danmarks platform i forvejen, men i lige så høj grad med en masse andre bilbrands. Og så havde vi en datadrevet og kvalitativ samtale om, jamen er der ikke her et grundlag for at sige, at vores ret købekraftige og kvalitetsbevidste publikum, skal vi ikke forsøge igennem det næste års tid at flytte dem i tættere kontakt med Audi, rent faktisk ændre deres adfærd omkring Audi som brand? Hvilke parametre bør man som kulturinstitution være særligt opmærksom på, når man opsøger en potentiel partner som Audi? Det er, at vi blev approachet med et, hvad skal man sige, med udgangspunkt i en dataanalyse, som kunne vise, at her er der et potentiale. Det synes jeg er en meget god start for begge, og jeg har stadig taget afsæt i. Og som du var inde på tidligere, I er på vej lidt væk fra sponsorater. Yeah. Og det er også noget, vi hele tiden holder os for øje, for det er ofte den første kommentar, vi får, når vi taler med virksomheder, at vi deler ikke så mange penge ud til sponsorater længere. Og det har vi fuld forståelse for, at vi skal være en aktiv spiller i det, som Christian gerne vil med visionen og med omtanken omkring Audi i det her specifikke eksempel. Så vi skal kunne gøre dit liv nemmere på noget, ikke? Og ikke bare forvente, at Christian punger ud i forhold til den kunstneriske vision, som vi har herinde.